Navn er Marcus Arnskjør. Hej, velkommen til min vlog. I dag skal vi stå på løb. Subscribe, like og kommenter, så får du mest muligt af, hvad der sker. Nu må det simpelthen det der. Okay, hey venner, så er jeg jo tilbage på vloggen igen sådan der. Jeg tænkte lige, at det ville være fedest med nogle opvarmningsklip her til at starte med sådan der. Hvad hedder det? Jeg er tilbage på vloggen lidt igen sådan der. Jeg prøver egentlig bare at gøre det igen sådan der, fordi at jeg er sorry, jeg er lidt træt i stemmen, men jeg var sindssygt fuld i går, og det er meget normalt på sådan en lørdag sådan der at drikke så meget fuld, og så dagen efter så bare være mega frisk til at lave en vlog sådan der. Det er måske ikke så normalt igen sådan der, men hashtag sick, jeg er sick. Hashtag subscribe, like og kommenter, så får du mest på, hvad der sker. Og jeg siger kun det der så meget, fordi jeg synes, det er skideskægt at sige det. Så hvad hedder det, nu har min mor faktisk lavet noget mad til mig, det er mega luksus. Så jeg går ind og spiser noget pariserbøf med brassede kartofler til sådan der. Når jeg lige har taget whalesene ind og sådan noget, eller det ene whale jeg har, og mit løbel og sådan noget. Så når jeg lige tager det ind, så får jeg lige skyder maden, og den skal jeg frøde så meget som muligt. Og ja, jeg snakker lidt meget, men jeg skal nok, den her gang, hvor jeg begynder at vlogge, skal jeg nok lade mig snakke for meget sådan der. Men nu synes jeg også lige, skal respektere, at jeg snakker nu, fordi at jeg allerede viser en masse clips. Og galt, det var hårdt, fordi jeg føler stadig, at jeg skal vende mig til bare det der med at bare suge frem og tilbage og prøve mit trick sådan der, sådan så jeg bruger så lidt plads som muligt, så jeg sådan. Jeg siger næsten aldrig det der subscribe, like og kommenter, så jeg siger lige igen sådan der, subscribe, like og kommenter. Vi ses til maden. Jeg lige kunne lide det der lille review af maden der. Det smager rigtig dejligt. Vi skal til at smutte videre til Jagers her om nogle få minutter. Jeg skal lige se lidt Trailer Park Boys, som jeg altid gør. Ja. Vlog 109, venner. Vlog 109. Vlog 109. Ja, den er vejen sådan der. Okay, så vi ses han på Jagers, ikke? Subscribe, like og kommenter, så får du mest muligt ud af, hvad der sker. Yeah. Ah, oh, it sounds good, doesn't it? Yeah, it sounds great.
Nå, men hvad hedder det? Mit løbel, det er okay. I kan nok godt det der selv sikkert, sådan der, man gider af. Man, hvis det er, for eksempel, jeg har haft brækket hånd. Det er også grunden til, at jeg for eksempel ikke har filmet. Jeg har slet ikke haft noget motivation til at kunne filme mine vlogs eller noget. Så er det jo 5-6 måneder siden, jeg har lavet en vlog eller sådan noget. Motivationen den røg. Jeg ved godt, motivationen den røg væk, sådan der, da det var, altså før jeg havde brækket mit håndled. Men det var fordi, at jeg ved ikke, så lige der det var, jeg begyndte at brække mit håndled, sådan der, så begyndte at brække mit håndled. Da jeg brækkede mit håndled, sådan der mistede jeg sådan motivationen. Det var ellers der, jeg lige havde fået energi til at begynde igen, sådan der, og ja, så skete det så bare, at jeg skulle fail sådan et trick, men det kan jo ske, og sådan, det man må bare leve med det, og så kommer der, så kan man jo glæde sig til næste sommer, ikke? Ja, jeg vil bare lige hurtigt fortælle lige kort om, hvad jeg laver lige for tiden i mit liv, bare lige hurtigt, sådan der, fordi det føler jeg er vigtigt. Må det være lidt at vide, for jeg tænker, at det skal I vide, sådan i hvert fald, så det er ikke bare en vlog kun for at se løbet, man skal også vide, hvem jeg er, ikke? Så yes, vi kan lige komme tilbage. Hvis der er nogle nye subs, som der sikkert er, og der kommer nye, så kan I lige høre, at det er Markus Arnskjold hedder jeg. Jeg er 21 år gammel, og jeg har stået på løbehjul i 12 år. Mit yndlingstrik, det er barsman til tail whip. Og ja, jeg er løbehjulstræner for Low Academy, Life on Wheels, som ligger i Bolsjefabrikken. Der har de kontor. Der har de også deres egen skatepark, og den tænker jeg også, vi skal ud til på et tidspunkt. Den viste jeg i hvert fald sidste sommer, hvor vi kørte. Hvor jeg vloggede og sådan noget. Så jeg går på jeg startede på, hvad hedder det, Next inde på Nørrebro. Det er en uddannelse, det er, hvad hedder det, en hvad er det, jeg står og siger? Okay, vi gør lige sådan her. Godt så, okay. Så kan jeg lige bedre fokusere. Next inde på Nørrebro, det er sådan en film- og tv-produktionslinje. Som jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg er kommet ind på. Jeg er faktisk rimelig stuk på at komme ind på den, fordi at der var cirka 200 ansøgere, og det er kun cirka 29 personer, der kommer ind. Vi er godt nok 34 i vores klasse, men der er jo nogle ting, ikke? Så der, ja. Så jeg er mere stuk på det, og det er sket i mit liv, sådan der, at jeg er kommet derind, sådan der. Jeg elsker at gå i skole. For at være helt ærlig, sådan der, så glæder jeg mig hver eneste morgen til at møde op til mine klassekammerater og bare gå i skole, redigere, filme og gøre alt det, jeg godt kan lide, sådan der. Hvor meget bedre kan det også blive, sådan at jeg underviser i løbehjul, jeg tjener penge på løbehjul. Det kan godt være, at det ikke er så meget at leve for, men det er stadig at tjene penge på løbehjul. Altså at tjene penge på noget, som jeg har gjort i så lang tid, det er vildt jo ikke at tænke på. Og så plus det der med filmen er, at det, jeg synes, det er mega fedt, at jeg får en chance for at virkelig vise, hvad jeg dur til her, også på vloggen, sådan der, fordi nu bliver jeg også meget bedre til alle mulige ting derinde. Jeg kan allerede rigtig meget, jeg føler mig rigtig pro allerede, sådan der, fordi at jeg har redigeringsskills i hvert fald, og jeg håber bare, at folk de ser min skills, sådan der. Sådan der, Sick Air Sick, det er altså et mærke, jeg gerne vil lave. Jeg vil gerne lave et mærke, der hedder Sick Air Sick. Jeg vil gerne lave tøj med det. Jeg vil gerne lave nogle filmting, sådan der, altså. Jeg har rigtig mange store planer sådan der, i fremtiden. Jeg mener det sådan der, I kan hjælpe mig med det sådan der. Det handler bare om, at I deler, liker og kommenterer sådan der mine ting. Det er virkelig vigtigt for mig sådan der. Ellers kommer jeg ikke. Ja, jo, jeg kan godt komme videre, men det er bare, det er nice at få noget hjælp. Jeg ved jo, jeg har venner, der ser med. Jeg ved også, jeg shoutouter lige nogen fra klassen. Julius, Frederik, Christian, Jones. Så, vi ses inden til. Jeg tænker, at vi skal ind og lave nogle nye tricks sådan der. 100p faktisk noget nyt. Nye lines eller nye tricks. Vi finder på det. Kom ind. Se, spændende.